Hej derude. Jeg håber, I er klar til noget droneræs her i 2024. Jeg vil lige lave en hurtig gennemgang af, hvad vi laver lidt om på i forhold til vores Superspec, som vi har fløjet de 2 sidste sæsoner. Der blev ændret en lille smule på det sidste år, men det var små ting. Dem, der har fløjet med eller har fulgt lidt med, de ved, at vi fløj Superspec i 2023. Jeg har lige kort, hvad der egentlig står på hjemmesiden Dronesport Danmark, hvad Superspec egentlig går ud på. Det vil sige, det er en 6S drone, hvor vi har fløjet på 3S batterier. Så det er cirka halv power. Der har været en begrænsning på, hvor store motorerne må være. Op til 2000 kV. Der har været begrænsning på propeller, og der var et rimelig bredt udvalg af de gode propeller at flyve på. Og så var der selvfølgelig, at det var 3S batterier, en maksimal størrelse på dem. Og ellers så var det vægten. Den primære, det var faktisk, at den bare skulle veje 480 gram. Det var sådan, som Superspec'en så ud sidste år. Der er et par ændringer for denne her sæson, men det er ikke noget dramatisk, og jeg vil også lige vise, hvordan man får lagt de ting på sin drone, man skal bruge til det. Vi kommer stadigvæk til at kalde det for Superspec, og det er i bund og grund nogle droner, der flyver cirka samme tempo, som de har gjort hele tiden. Det vil sige, at du kan stadigvæk flyve med dine 3S, så hvis du har 3S batterier tilbage fra de sidste sæsoner, som du er rigtig glad for at flyve på, så skal du bare gøre det. Og ellers så bliver det valgfrit. Vi kommer til at bruge noget, der hedder RPM limit, som er det, de bruger til det rigtige Freedom Spec i USA, som vi læner os lidt op af. Det vil sige, at man begrænser simpelthen, hvor mange omdrejninger motoren kan tage. Det gør så også, at vi kommer til at kunne åbne op for, at flere kan deltage. Fordi nu hedder det ikke lige pludselig maksimal 2000 kV motor. Nu kan man faktisk bruge, hvad man vil. Og du vil også kunne flyve på dine 6S batterier, eller hvis du har 4S droner, så vil du også kunne flyve på dem. Så det man egentlig gør, det er, at man går ind og sætter en omdrejningsbegrænsning på motorerne i stedet for. Og vi har ikke lige sat den endelige RPM limit. Det bliver et sted mellem 18 og 19.000 RPM formentlig. Det var der omkring de hurtigste 3S droner lå i sidste sæson. Men det bliver der omkring. Men det vil gøre, at du vil kunne flyve det på en almindelig 6S drone, også selvom du har over 2000 kV. Og hvis du har nogle lavere kV motor, hvis du har noget 1700 kV for eksempel, og flyver den på 6S eller 4S batterier for den sags skyld, vil du også bedre kunne følge med, end du kunne på 3S batterierne. Fordi det er en RPM limit, det er ikke batteriet, der sætter grænsen, det er RPM limit, der sætter grænsen i stedet for. Vi vil stadigvæk have en minimumsvægt på de 480 gram med batteri, og en total maksvægt på 1 kilo. Og der er stadigvæk de samme størrelses forskelle, eller hvad man skal sige, maksimal størrelse fra motor til motor. Så det er selve dronerne. Vi bringer så også noget gammelt tilbage i år, og det er Open Class. Det vil sige, det er fuldt sendt. Alt hvad den kan trække. Der er man selvfølgelig velkommen til at flyve på sine 3S batterier, hvis man bedre kan styre det. Eller bruge sin RPM limit til at begrænse sin drone. Eller hvad der nu skal til, for man synes det flyver godt det hele. Der er ingen der siger, at man behøver at flyve på 100%. Men de hurtige drenge, de kommer til at flyve på 100%. Så vi kan få nogle af de rigtig hurtige race, som der har været førhen. Det er et par sæsoner siden vi sidst har haft det. Nu har vi kørt med Superspec for at prøve at få samlet feltet lidt. Og det vil også være en kombination her i sæsonen. Det vil ikke være ren Superspec, og det vil ikke være ren fuldsendt. Det vil være lidt af det hele.
Men det er noget, der har været lidt ønske om, det er at få nogle af de hurtige ræs på banen igen også. Så det skal nok blive spændende at se, hvordan det kommer til at udvikle sig. Og igen, det gør jo, at alle kan deltage. Det kan godt være, at der bliver lidt større spredning i feltet fra de hurtige drenge til dem, der ikke er helt lige så hurtige, fordi der bliver fart på. Men det skal nok blive spændende. Det bliver en rigtig sjov sæson at være med til. Men for lige at vende tilbage til vores nye klasse med RPM-limit, så vil jeg vise, hvad der skal til for at få lagt det på sin drone. Det er forholdsvis simpelt. Det kræver, at du har den nyeste Betaflight konfigurator. Den lægger jeg lige et link til i videoen. Så skal du have flashet den nyeste 4.5 version på din drone. Det behøver ikke nødvendigvis være den allernyeste. Jeg smider lige min drone til her. Autodetect. Men du skal have en 4.5. Jeg ved, at du kan gøre det i alle 4.5 versionerne, men hvis du tager en Release Candidate 2, så har du ikke mulighed for at kigge til dine ESC settings, så virker det ikke. Så jeg tager den nyeste development version her. Så er der en lidt vigtig ting hernede. Nu kan man tage de ting fra og til, man vil have med. Jeg skal ikke bruge den der, jeg skal ikke bruge den der. Jeg skal heller ikke, jeg har fået digital for i år, så jeg skal heller ikke bruge et USD, der er i SD. Men til gengæld, så skal vi have fundet den, der hedder Race Pro, og lagt på under options her. De har lavet lidt om på måden, man flasher tingene på her. Så den trækker egentlig kun de ting, man har brug for. Vi loader den. Bum. Det gik forholdsvis hurtigt. Jeg tror, det er fordi, jeg har lavet den før. Så den er faktisk allerede klar til at blive flashet på min drone. Vi ignorerer og flasher. Sådan der. Den Race Pro, vi har lagt med, det er den, der gør, at man bagefter har fået sin RPM-limit med. Og det er noget, man gør simpelthen i sit OSD. Der går man ind og justerer på, hvor høj ens RPM-limit den skal være. Og slår det fra til også for den sags skyld. Det kan også være et brugbart værktøj i forhold til træning eller til nybegyndere, fordi man kan gå ind og begrænse sin drone på flere forskellige måder, så man ikke bare har den der vanvittige 6S drone på 2000 kW motor, eller som end også bare 1700. Det kan jo godt virke meget voldsomt for en begynder. Så det er faktisk en rigtig god måde at gå ind og begrænse den på i forhold til træning og andet. Sådan der. Nu er den sådan set flashet, den her, og jeg har lige noget liggende i min udklipsholder her, jeg lige kan smide på, så er den faktisk mere eller mindre flyveklar. Men det har intet med selve tunet på din drone at gøre, det her. Du skal lægge et tune på. Det her det er ikke nogen guide til et tune på nogen måde. Det er bare et spørgsmål om, hvordan du får din RPM-limit på. Hvis du har et tune, du har lavet i en 4.4 for eksempel, så kan du bruge det. Hvis du har et tune, du har tilbage fra 4.3, så kan du ikke bare kopiere og sætte det ind. De har lavet en masse smart i forhold til deres presets i de nyere Betaflight versioner. Så hvis du har en race drone, så er det faktisk forholdsvis nemt at gå ind og tage. Hvis du flyver på 3S, så bruger du den, der hedder Freedom Spec her. Den er lavet til et tune på 3S. Har du 6S, så vil jeg prøve med enten Karate Tune, eller nogle af de andre tunes, der ligger til, jeg tror faktisk også Minchan, han har lagt der er tune der. Så kan vi tage det, og så kan man sige, der er nogle options her. Jeg vil godt have sådan der. Hvis man trykker pick her,
og trykker agree, så ligger den faktisk det tune ovenpå. Jeg skal ikke bruge det. Når så du trykker save and reboot, så har den lagt det ovenpå for dig, dit tune. Altid lige sørge for at prøve at flyve sine droner og mærke motortemperaturer og se hvordan det flyver, hvis man bruger nogle af de her tunes her. Men det er en meget nem måde at tune sine droner på nu til dags i forhold til førhen. Det må man sige. Nu skulle der gerne være lagt noget på min drone, så jeg kan komme ind i USD og se til min RPM limit. Det tror jeg lige at prøve at se, om ikke jeg kan få til at virke en gang, og så kommer der nok lidt video fra mine briller, så man kan se, hvordan det ser ud, hvis det virker. Det er faktisk første gang, jeg prøver det, så, men det skulle gerne være måden at gøre det på. Vi er forhåbentlig tilbage om lidt. Så lykkedes det at få bootet den op igen. Det er den skærm, der møder jer, når I starter jeres drone op. Som man også kan se som spotter. Så man kan se nu her, der er ikke nogen limit på. Almindelig USD-menu, man går ind i, aktiverer, ud igen. Laver lige en reboot. Den starter op igen. Vi har en RPM limit nu på 18.000. Den kan man gå ind og justere der, hvor vi var lige før i menuen. Du skal vælge den motor KV du har, og du skal vælge hvor mange poler din motor har, og den har formentlig 14. Det har langt de fleste motorer af de størrelser vi flyver med. Så nu her så er den begrænset, så den tager kun op til 18.000 omdrejninger per motor. Og det er ligesom det der er i forhold til vores spec-race. Når vi har vores fuldsendt-race, så er det selvfølgelig bare afsted derudad med alt hvad den overhovedet kan trække. Så vi lukker lige ned for VTX. Den er ved at koge over, kan jeg se. Den er ikke så glad for bare at ligge her. Så det er selve opsætningen af RPM limit. Det burde være lige til. Så jeg glæder mig til at se jer derude. Det bliver en fed og spændende sæson.